Jamen, hej, jeg hedder Mette. Jeg er mor til Emeline. Emeline, hun er 15 år i dag og fik diabetes, da hun var 13. Det var noget af en omvæltning. Vi var på Penn det første halvandet år, og havde egentlig besluttet os for en pumpe. Men når vi fik læst op på det, og vi egentlig fik snakket med Emeline om hendes ønsker, kunne vi bare se, at det matchede det faktisk ikke. Og så var vi lidt på bar bund. Hvad skulle vi gøre? Vi valgte at deltage i et arrangement, som Tænketanken holdt ude i Gentofte, og fik her en rigtig, rigtig god snak med en af konsulenterne derude, som fortalte omkring My Life Loop. Og så kørte det ellers bare derudad. Nu skulle jeg ud og have overbevist Steno om, at det her det var vejen at gå. Heldigvis gik det nemmere end forventet, men jeg blev lidt overrasket. Vi var de første unge, der havde henvendt os og gerne ville have denne her. Men det, der var vigtigt for Emeline, det var stadigvæk så nyt, så hun havde faktisk ikke brug for, at folk vidste, hun havde diabetes. Det her med at have for meget udstyr synligt, en slange, var hun faktisk heller ikke fan af. Men det, der betød mest, var, at hun ikke skulle have en pumpe frem og sidde og taste hver frikvarter hele tiden. Så det tiltalte os rigtig, rigtig meget, at hun kunne bruge sin mobiltelefon. Der er ikke nogen, der kan se, om hun bare sender en almindelig sms, eller hun faktisk doserer insulinen. Så det har helt klart medvirket til, at vi valgte My Life Loop. Jeg synes, det var en lidt svær overgang fra pen til pumpe. Man skulle lige lære den her algoritme at kende. Lotte var super god at sige, lad algoritmen arbejde. For en control freak som mig var det lidt svært, men det virkede. Efter 14 dage, så kørte det bare derudad. Hendes tier steg. Hun havde meget mere stabil blodsukker. Vi endte faktisk med at starte My Life Loop op en uge, inden vi tog på sommerferie. Det var vi ret spændte på, hvordan det ville fungere. Det kørte upåklageligt. Og det gav os faktisk en væsentligt bedre sommerferie, end vi havde haft sidste år. Det gav mere ro, og det gav tryghed. Og frem for alt, så fik vi sovet. Og det var virkelig dejligt at få lidt søvn, fordi efter halvandet år på Penn, så har man ret meget mørke render og et stort behov for at få lidt søvn. Den største forandring fra vores liv inden diabetes og efter diabetes, det var jo de her mange natlige afbrydelser. Man skal selvfølgelig lande diabetesen, men på halvandet år synes jeg faktisk ikke rigtigt, at det blev bedre på Penn. På de gode nætter, så var jeg oppe 2-3 gange. På de dårlige nætter kunne jeg jo være oppe 8-10 gange. Det kan man holde til en vis periode, og så kan man ikke mere. Emeline på det tidspunkt, hun var jo lige blevet 13, så i mine morøjne, så skal Emeline slet ikke mærke, hvad der foregår om natten. Det er et forældreansvar. Så det vil sige, det var os, der var oppe om natten, os, der var oppe at tjekke, dosere ekstra. På halvandet år, så bliver man rigtig, rigtig træt, og så trænger man virkelig til noget søvn. Jeg havde ret svært ved egentlig at skulle overgive kontrollen fra Penn til en eller anden algoritme-pumpe, der skulle styre mit barns helbred. Men efter halvandet år igen med søvnmangel, så er man rimelig motiveret for at finde en løsning. Og det gjorde pumpen jo så for os. Nu er vi, hvis jeg er oppe en gang om måneden, nærmest så er det stort. Hun sover, og hun ligger perfekt. Alarmerne fungerer. Jeg føler mig tryg ved det. Jeg kan mærke nu, jeg er helt nede i den helt normale søvn. På Penn, og dengang vi havde en anden glukosemåler, der var der bare usikkerhed. Der var usikkerhed omkring alarmerne. Den meldte ikke ordentligt. Det hele var bare så usikkert. Så for mig, det My Life Loop har gjort, det er søvn, og det er sikkerhed, og det er tryghed. Og når vi som forældre er trygge, så er vores barn også trygt. Og det bedste, vi kan give vores forældre eller vores barn, det er, at hun egentlig kan få lov til at glemme, at hun har diabetes.
Og det her med søvnen gør, vi er veludhvilet, vi er friske som forældre, det påvirker hele familien. Vi har et barn mere, som også bliver påvirket af alt det her. Når vi ikke har sovet i flere uger, så gider vi ikke lige tage ud og lave et eller andet. Så den her søvn har egentlig samlet os lidt som familie og givet os de samme muligheder, som vi havde før. Og det betyder alt for os. Jamen her til slut, der vil jeg bare komme med en rigtig varm anbefaling til jer forældre derude, hvis I synes, I trænger til noget mere søvn, noget mere ro på, og I trænger til at kunne give jeres barn en mulighed for at kunne glemme diabetes lidt, så vil jeg bare anbefale jer at kigge lidt ind i My Life Loop. Det kan varmt anbefales herfra.